Hallo, det er Trine. Hej, skat. Hej, mor. Jeg kan ikke klare mere corona. Jeg trænger til at blive knæppet. Hvad siger du? Det sidder så dårligt i mit hår. Min frisør er stadig lukket. Jeg kan ikke holde det ud. Jeg vil knæppes. Klippes? Jamen, altså, det er det, jeg siger. Knæppes, hører du slet ikke efter, hvad jeg siger? Jo. Kælderen kigger på mig hver dag, og så siger han, hvorfor er der ingen, der knæpper? Han spørger hver dag. Mor, der er jo ingen, der bliver klippet i den her tid. Det siger jeg da også til ham. Jeg siger, Kjeld, der er ikke nogen, der knipper hinanden for tiden. Man kan ikke blive knippet lige meget, hvad? Der er lukket det stænke slåsende valoren, du. Men han vil ligesom ikke acceptere det. Men hvad med ham selv? Jo, altså, han knipper sig selv med den der gamle barbermaskine, han har. Og det fungerer faktisk meget godt. Altså, den larmer lidt, og der er hår over det hele og sådan, men så bliver der det mindste knippet, så er der en, der bliver knippet her i hus. Det er da bedre end ingenting. Ja, godt, mor. Var der andet, du ville? Kan jeg ikke bede dig om en tjeneste, skat? Det ved jeg ikke rigtigt. Kunne du ikke komme og knippe mig? Nej, mor. Jo, Trine, jeg ved godt, vi skal holde afstand og alt det der, men du kan da sagtens lige komme og knippe mig. Hvordan? Ja, så med en saks og et par gummihandsker. Ja. Du behøver ikke knippe mig meget, det er bare lidt. Jeg skal bare knippe sådan en lille smule. Nej, mor, jeg skal lige forstå dig. Altså, beder du mig om at komme over til dig og klippe dig? Klippe dig? Jamen, så er det så svært at forstå. Der er der mange, der knipper hinanden. Altså, vi er nødt til at hjemmeknippe. Folk skal jo knippes. Bare roligt, politiet kommer ikke og giver dig bøder eller noget som helst. Jeg samler jo ikke 20 mennesker, som jeg så beder dig om at komme over og knippe. Det er bare mig, der skal knippes. Bare dig. Jamen, altså, er det så mærkeligt, at en mor spørger sin datter, om hun vil komme over og knippe hende? Ja, mor. Det er det på en måde. Altså, du forstår ikke din egen mor, Trine! Du... Se på det. Jeg vil knippes, mor, hvis jeg er nødt. Se det, altså.